Det bliver seriøst så spændende det her, for jeg har aldrig gjort mig i sådan noget her. Det er vitterligt first time trying. Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der sidder jeg her med full setup, fordi at jeg skal lave en makeup video. Jeg elsker seriøst at lave makeup videoer, jeg elsker også at se makeup videoer. Jeg synes bare ikke, der er så mange af dem tilbage på dansk YouTube, og det savner jeg lidt, så det prøver jeg lidt sådan at få tilbage. Men jeg sidder i hvert fald her helt babyface. Jeg har ikke noget makeup på. Måske kan I se, at min hud faktisk allerede er blevet pænere, fordi jeg er jo på isotretinoinpiller. Men som jeg har set på titlen, så skal jeg simpelthen prøve at rekreere et look, som jeg faldt over på min TikTok for you page. Det var sådan et foxy eye look, og sådan den måde hun lavede det på, det var med en masse sådan teknik. Vi alle sammen har sådan den måde, vi plejer at lægge makeup på, og det er bare sådan rutine. Men det her, det føler jeg var sådan lidt en udfordring, og så synes jeg, det kunne være ret sjovt at lave en video omkring det, fordi at jeg synes selv, at det virkede ret sådan udfordrende, fordi hun gjorde tingene på sådan en lidt bestemt måde. Så jeg vil i hvert fald rigtig gerne prøve at få rekreeret det her look. Jeg synes, det ser sygt flot ud. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal se videoen i step by step, og så kan vi se, hvordan det ender ud. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Så jeg ved faktisk ikke lige, om jeg skal sætte mit hår op. Hun har jo sådan en flot sleek frisyre, men jeg synes bare, mit hår var sådan ret flot puffet i dag, at jeg ikke lige havde lyst til sådan at ødelægge det. Jeg tager bare lige mine clips fra Kylie Cosmetics for bare lige at få håret væk. Jeg har set rigtig meget frem til at lave den her video, så jeg har været ude og købe nogle af de produkter, som jeg ikke havde. Produkterne kommer ikke til at være sådan helt identiske med de, som hun bruger, fordi jeg tror faktisk, hun er fra Australien eller sådan noget. Så det er selvfølgelig ikke alle, man lige kunne få i Danmark, og jeg havde også lidt svært ved at høre, når hun udtalte de der brands. Jeg har i hvert fald prøvet at gå ud og finde noget, der sådan rammer nogenlunde plet, og mange af produkterne er faktisk også de samme. Jeg har i hvert fald glædet mig sindssygt meget til at lave den her video, så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang og se, hvordan resultatet det bliver. Starting with my eyebrows, I'm using Got To Be Glued, and I just want to. I want my face as lifted as possible, so I'm really dragging it. Drag the ends up and just squared off the front. Okay, så det første hun gør, det er at få sin øjenbryn op og bruge sådan en Got To Be Glued. Jeg var i mange butikker for at prøve at finde den, men jeg kunne simpelthen ikke finde den. Så nu har jeg taget noget, jeg har fundet i mit skab. En eller anden Vox fra L'Oreal. Et eller andet Mineral and Control 24 Hour Gel Paste. Den ser i hvert fald sådan her ud, så nu prøver jeg at lave det samme, som hun gør. Jeg har lige taget sådan en her lille børste, man altid får med, når man sådan får lavet vipper og sådan noget. Okay, jeg prøver lige først lige at påføre lidt på begge bryn. Jeg har faktisk også fået lavet brow lamination, sådan farve dem og få dem sat. Så det hjælper også lidt på det. Det har jeg faktisk også fået lavet i anledning af den her video. Fordi mine øjenbryn er ikke lige så flotte naturligt som hende i videoen. Okay, men det hun gør, det er, hun virkelig bare dragger dem op her. Det virker faktisk. Jeg har slet ikke lige så fyldige bryn, så ja, men det er godt, at vi får dem også udfyldt senere. Sådan, så har vi fået sat min øjenbryn med lidt gel. Then we're just doing a bit of skincare. Then we want a hydrating primer to make our skin look glowy. This is the Beauty Crop Rose Glow Hydrating Primer. Så siger hun, at hun bruger noget skincare, og det vil jeg selvfølgelig også gerne lige gøre. Og jeg tror, hun mener i form af en moisturizer. Så jeg har fundet den her fra Origins, jeg faktisk er blevet giftet, så det her det er altså reklame. Men det er en Glow Boosting Gel Moisturizer, og som I kan se her, så er den sådan i en sjov farve. Jeg har faktisk allerede taget noget på i morges, så jeg har stadig noget andet på. Men jeg tager det bare lige på, så for at demonstrere. Virkelig flot til sådan under makeup også. Jeg ved ikke, om I allerede kan sådan fornemme det. Men den giver dig sådan en glød, uden at give dig glimmer i ansigtet. Så siger hun, at hun bruger en fugtgivende primer, og den primer, som jeg lige havde, som er sådan mest fugtgivende, det er den her fra Fenty Beauty. Hvad hedder den egentlig? Det er bare sådan deres primer. De har kun én. Den bruger jeg. Den er i hvert fald ret sådan gel-agtig og giver virkelig sådan, der er en blød hud. Den er virkelig god. Then the NARS Radiant Longwear Foundation Stromboli. If it comes out, this just does give a flawless finish. Like, look. Wow. Så bruger hun den her NARS Natural Radiant Longwear Foundation, og hvis I ikke har den her, så seriøst gå ud og køb den. Jeg har den i lidt forskellige farver. Jeg har den i en mørk, og det er den mørke, som jeg gerne vil bruge i dag, fordi at det... Ja, jeg vil gerne være lidt tan. Jeg har i hvert fald min i farven Valencia. Alle de veninder, der har købt den, fordi de har prøvet min, de er obsessed med den. Altså, den dækker seriøst hele dit liv, og den er sådan vildt behagelig at have på. Always remember the neck. Hun bruger også bare en foundationbørste til at tage det ud med, og det plejer jeg faktisk også bare at gøre. Og den børste, jeg bruger, den er fra Zoeva, og det er deres 104 Buffer Brush. Du behøver virkelig heller ikke særlig meget af den her foundation, før at den bare, altså, den er seriøst så flot. Den dækker
alt, og den ligger bare så flot på huden, at du slet ikke ser sådan kaget ud. Jeg blev også helt glad, da jeg så, at det var den her, hun brugte, fordi sådan, den er bare så god, så jeg vidste, at jeg bare kunne bruge den, min yndlingsfoundation. Jeg synes selv, det er vildt sjovt at se sådan nogle her videoer på YouTube, og det er faktisk mest sådan på amerikansk YouTube, at de laver sådan noget recreating this look. Så jeg har fået lagt en foundation, og den ligger seriøst så flot. Altså, jeg er faktisk i chok, hver gang jeg lægger den. Vitterligt, hvis I mangler en foundation. Jeg har også fået virkelig mange spørgsmål på det, så gå ud og investere i sådan en her. Den er så god. Then the Beauty Co-op Vitamin C Concealer in 10C. This is a beautiful concealer. Så tager hun så en concealer og påfører den under øjnene og sådan på øjenlågene. Og jeg har ikke den samme concealer som hende, men jeg tog den sådan lidt i samme farvenuance, som jeg kunne fornemme, hun tog. Og det er min NARS Radiant Creamy Concealer, også den, jeg bruger altid. Den er virkelig, virkelig god. Så hun lagde faktisk bare et sådan godt lag under øjnene her. Skal lige se. Hun lægger det faktisk sådan under og op her, og så lægger hun det også ret meget på øjenlåget. Det vil jeg lige gøre på begge øjne. Sådan her. Så bruger hun en beauty blender til at blende ud, og jeg plejer faktisk aldrig at bruge beauty blender, så ja. Det er faktisk bare mest, fordi jeg får dogen til at gøre den våd. Men det her, det fungerer også meget godt. Det er faktisk meget pænt, når man bruger beauty blender til sin concealer. Det kunne være, at jeg skulle begynde at gøre det igen. Så har jeg blendet concealeren ud. I'm gonna take a slightly lighter concealer and just carve out the brows. And this is important because I want them to be as like symmetrical as possible for the photo. Okay, så siger hun, at hun skal have så symmetriske bryn som overhovedet muligt. Så hun får ligesom lagt concealer under øjenbrynene her. Det vil jeg selvfølgelig også gøre. Jeg har været ude og købe den her Superstay Active Wear Maybelline New York. Og det er bare en concealer, der skulle kunne holde i op til 30 timer. Jeg ved ikke lige, hvornår man sidst bruger en concealer i 30 timer. Men den virker i hvert fald rigtig god til netop at gøre det, som jeg skal gøre nu. Så jeg tager lige sådan en flad lille Real Techniques børste, og så får jeg bare lige den her concealer på børsten. Nå, jeg har lige zoomet lidt ind. Hun siger også, at hun gør det her for at få dem så symmetriske som overhovedet muligt. Så det gør vi selvfølgelig også bare. By the way, så er den her concealer i farven 15. Om et år, der har jeg 10 års jubilæum på YouTube. Er det ikke sygt? Jeg har lavet det her siden sommerferien 2013. Og jeg er kun 20. Startede vitterligt, da jeg var 11. Okay, så jeg har prøvet at lægge den her concealer under øjnene, som hun også har fået gjort. Okay, så hun viser ikke helt, hvordan hun ligesom får det blendet ud. Men hun siger et eller andet med, at hun får det filled in. Så jeg tror måske bare, at hun først lige får det sådan blendet nedad her. Og så tager jeg bare lige en anden børste for lige sådan at få det blendet ordentligt ind i det andet concealer, man har liggende. Sådan her. Okay, så nu skal vi simpelthen i gang med noget, som jeg aldrig rigtig har gjort mig i før, og det er cream bronzer, som nogen også vil kalde contour. Jeg bruger bare bronzer i puderform. Men det her, det er meget mere sådan et dewy look, hvor at hun ligesom går ind og bruger de her lidt sådan creamy produkter. Og det er noget, jeg nemlig ikke plejer at bruge, så det bliver altså ret spændende. Okay, for contour, I remember I went like OTT trying to like carve out my face, so I'm just gonna... Forehead as usual, just the temple. Then towards the top of the cheekbones. I don't usually do this for my normal makeup, but I really wanna follow that line. Look at the difference. Hun bruger sådan en, ja, sådan en, hvor hun dypper en børste i. Men det har jeg simpelthen ikke. Det eneste, som jeg lige kunne finde, jeg føler netop ikke, de har særlig meget af sådan noget her i Danmark. Men det, som jeg kunne finde, det var inde i Sephora. Fenty Beauty, de har den her Cream Contour Stick. Og det er i farven Truffle 04. Så nu ved jeg ikke, om jeg skal gøre det sådan på den samme teknik, som hun gør. Hun bruger nemlig sådan en her stipple brush, og så får hun det ligesom gjort. Men jeg tror simpelthen, den er for kompakt til, at man kan bruge en stipple brush til den her. Jeg bruger den her børste fra Real Techniques, som hedder Sculpting Brush. Og jeg tror også, det er sådan en brush, der er ligesom er lavet til det. Nu ser vi lige, om det her, det kan gå an. Om det kommer på, hvis jeg gør sådan her. Ja, hun tager i hvert fald på... Okay, det virker. Hun tager i hvert fald på the forehead her i tindingerne. Det bliver seriøst så spændende det her, for jeg har aldrig gjort mig i sådan noget her. Det er vitterligt first time trying. Og så siger hun, at hun bruger det on the top of the cheekbone, så det må være sådan her oppe ved kindbenene. Og så ligner det, at hun placerer det sådan lidt i den høje ende, sådan så det ligesom får løftet ansigtet lidt mere. Lidt kender man det til makeup. Jeg har faktisk lært alt sådan noget her igennem makeup videoer. Så siger hun også, at hun får det sådan taget helt herned, for at få lavet det der meget sådan indhak i kindbenene. Jeg vil også lige blende det ordentligt ud bagefter. Cream bronzer er faktisk ret sejt. Og jeg vil lige få det blendet lidt, fordi jeg har jo som sagt en lidt anden børste og et lidt andet produkt, end hun har. So yes. Literally this look is all about the contour that I did. So we're gonna go for the chin next. Line here, line here. Then dragging it back. This just like points off your chin. Så siger hun også, at hun ligesom får indrammet hagen ved at få lagt det sådan lidt her. Det bliver lidt spændende. Nu ved man, at det er sådan noget virkelig contouring.
then just kind of focus it on the bottom of the nose. Og så får hun det simpelthen også lagt her under næsen. Kom der lidt for meget på der? Then we're gonna lift the eyes, so just following like the natural contour at the end, like that. Man kan i hvert fald sige, at jeg har fået sculptet mit ansigt lidt mere. Sådan fået det indrammet lidt mere. Og noget, som hun også gør, det er, at hun simpelthen tager det op her. Og det er seriøst noget, jeg har gjort siden, at jeg så hendes TikTok for første gang. Fordi jeg bare så, hvilken effekt det virkelig sådan gjorde. Så hver gang jeg har lagt min makeup, har jeg lagt noget bronzer heroppe. Og nu skal I lige se, hvad det gør. Det giver dig vitterligt et facelift. Det er så pænt at lægge sin bronzer her in the outer corner of the eye. Okay, så jeg ved ikke, om I kan se det, men det løfter virkelig mit øje af, at der kommer lidt skygge herude. Kan I se sådan forskellen? Jeg synes, det er så pænt, og jeg har lavet det lige siden. Kæmpe tip til jer. Det behøver jo ikke være med cream bronzer, I gør det, men det gør virkelig noget, og det er så flot. Then I'm just gonna use a really light concealer in these areas first. Så siger hun, at hun bruger en virkelig lys concealer, og jeg har simpelthen været nede og købe den samme. Det er den her fra Maybelline. I kender den nok alle sammen. Den har været sådan virkelig kendt sådan igennem mange år. Nu føler jeg årtier nærmest. Men jeg har den i den lyseste farve, 01, og hun lægger den egentlig herinde i the inner corner. Så lægger hun den også her on the forehead. Ja, det er bare fordi, det er lidt svært at translate hele tiden. Forpanden. Panden. Hun lægger det her i panden. Og så lægger hun det simpelthen også lige her, og det er nok også bare for at lysne. Og til sidst her. Så det er ligesom for at give de der sådan highlight steder. Så blender hun det med en beauty blender, så det har jeg også bare tænkt mig at gøre. Det her, det er sådan noget, jeg aldrig har gjort. Altså brugt sådan noget lys concealer. Der er bare meget ved det her makeup look, jeg ikke har prøvet at gøre før. Men jeg forstår godt, hvorfor folk de gør det, fordi indtil videre ser det da vildt pænt ud. Jamen, hvor er det sygt, hvordan sådan noget her, det... Altså, hvad det kan gøre at lægge sådan lidt skygger over det hele. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud på kameraet, men i virkeligheden ser det virkelig flot og godt ud. Nu har jeg simpelthen lige fået blendet den her lyse concealer ud, så nu har vi både fået lagt noget cream bronzer og noget lys concealer til ligesom at lave det her contouring. Jeg ved, jeg aldrig har gjort før, men det kan være, at man begynder på det. A little tiny bit of blush up here. Så bruger hun også sådan en blush, og det var seriøst så svært at finde sådan en blush, som man dupper. Det eneste, jeg sådan kunne finde, hvor jeg synes at farven den var pæn, det var den her fra Rare Beauty, som er Selena Gomez beauty brand. Man kan få det i Sephora, og det er sådan en her cream blush. Så det vil jeg selvfølgelig også prøve at lægge, og den her den er i farven Nearly Apricot. Så der bruger jeg lige sådan en her stipple brush, og jeg ved, den her den er fra MAC, men hvad har der stået her? 188. MAC 188. Så vil jeg egentlig bare prøve det her. Jeg har heller aldrig gjort mig i sådan noget her cream blush. Jeg ved godt, det selvfølgelig ikke er 100% det samme, som hun gør, fordi hun ligesom lægger det på en meget anderledes måde, fordi hun har et andet produkt. Man kunne ikke finde sådan et produkt. Det er meget sjovt, når man sådan altid plejer at bruge sådan puderprodukter til at lave de her ting, at lige pludselig at lave det med sådan noget her cream. Altså, det fungerer da meget godt. Når jeg og et tip altid lægger jeres blush herop. Jeg ved ikke, fordi jeg føler sådan altid, det er blevet sagt, at man skal smile, og så skal man lægge brush på æblekinderne. Men det skal man altså ikke, fordi at det dragger dit ansigt meget sådan længere ned. Det er lidt svært at forklare, men I kan i hvert fald se virkelig stor forskel, når I gør det. For hvis I begynder at lægge jeres blush heroppe af, jeg ved godt, det lyder underligt, men det er her, den sådan rigtig skal ligge, for man får det der sådan facelift-agtigt. Og ens blush ser så flot ud, når man lægger det herop. Det lover jeg. Så, jeg kan i hvert fald godt se her i spejlet, at jeg har fået lagt lidt brush. Så det er altså cream blush. Det har aldrig gjort før, men ser virkelig got it overall. And then just to really snatch the face, we're gonna do a little bit. Like actually a really tiny bit, but just enough to like define the cheekbones. Okay, så går hun altså ind med den her lyse concealer igen, og ligesom får lagt det her under, sådan så at det lysner det her op, så man får et lidt mere markeret kæbeparti, så det vil jeg lige prøve. Og hun siger bare, at man skal gøre det en lille smule. Just a tiny bit. Og det får hun også lige blendet ud med en beauty blender. Pænt. Altså, når jeg kigger mig i spejlet, så ser det virkelig pænt ud. Then set my face, I'm gonna mix the powders. I'm using the Sheer Glam Insta Ready and the Maybelline Fit Me. I'm using a beauty blender first, because I really want to push it into the skin and get rid of bags. Okay, så siger hun så, at hun mixer to forskellige pudre, men den anden pudre ved jeg ikke lige helt, hvad jeg tror, det er noget fra Australien. Men noget, jeg i hvert fald ved, er, det er den her Fit Me, som jeg var nede at købe. Og det er Maybelline Fit Me Matte and Poreless puder. Jeg har den i farven 120 Ivory. Og jeg vil simpelthen påføre det med den her beauty blender, som hun altså også gør. Og hun påfører det ligesom her ved næsen. Og så sådan lidt under øjnene. Og jeg tror, I kender også bare det sådan for lige at sætte ansigtet. Det er i hvert fald her, man også sådan lidt kan blive ret shiny. What a difference. Jeg kan virkelig godt se forskel, når jeg kigger i spejlet. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det på kameraet. Ej, det gør det også rigtig meget sådan at få det påført med en beauty blender. Man bliver virkelig matte and poreless. Wow, har jeg bare at sige, altså. And using the Benefit Hula Caramel to go over
all the places are cream contoured. Okay, så tager hun sådan en lidt større bronzerbørste. Jeg tager lige den her fra Tomborg. Det er faktisk, jeg tror bare, det er en puderbørste, men jeg kan godt lide, når de er lidt fluffy. Så tager hun Benefits Hoola Bronzer og påfører den alle de steder, hvor hun ligesom har lagt den her cream bronzer. Men jeg var nede at finde den her farve, som jeg synes matchede helt vildt godt. Den fandt jeg nede i Matas, det er fra Kylie Cosmetics, og det er en bronzer i farven Toasty. Jeg har heller ikke prøvet den før, så nu prøver vi egentlig bare lige med den her lidt fluffy børste. Og så putter vi den egentlig bare lige over de steder, hvor at vi fik lagt cream bronzer. Det er nok også bare lige sådan et trick for at sætte det. Og det ved jeg godt, hun ikke lige gør, men jeg putter også altid min bronzer ned af halsen. Bare sådan, så der ikke er nogen color difference. Og jeg kan faktisk godt lide, når min hals er sådan lidt brunere end mit ansigt, fordi det synes jeg bare ser sådan ret pænt ud. Be Perfect Cosmetics Scorched Blush. Doing the eyes. Okay, så forstår jeg ikke, fordi hun siger, at hun bruger en blush, og så tager hun det sådan hen over øjnene, men en blush er jo lyserød, og det var hendes også. Men jeg så sådan slet ikke, at hendes øjne blev lyserøde. Men ja, det må vi da ellers lige prøve, selvom jeg synes, det lød lidt underligt. Og den børste, jeg bruger her, det er Zoeva's Powder Brush, men jeg bruger den til blush. Sådan her. Then we're baking with the Laura Mercier Translucent Powder. Okay, så bruger hun en translucent powder. Og den eneste løse puder, jeg har, det er den her fra Fenty Beauty, som jeg faktisk fik anbefalet min veninde Aya. Den er ikke translucent. Det her, det er den, der er i farven Banana 03. Men altså, den er virkelig, virkelig pæn, og jeg tænker, det går nok. Det her, det er igen ikke noget, jeg plejer at gøre sådan normalt. Men hun får ligesom sat det her puder her og på den anden side. Og så får hun det også sat hernede. Prøver vi simpelthen. Then for the eyes, I've got a very like fox eye look going on, so I'm just gonna take a brown eyeliner and do a very small wing. Almost want it to look like another eyelash. Just like that. Then I'm just gonna add a tiny inner corner, just to like elongate the eye. Okay, så imens den her puder sidder, så ligner det, at hun går ind og laver en brun eyeliner. Jeg er så dårlig til winged eyeliner. Jeg har endda prøvet at øve mig, men jeg er bare så dårlig til det. Jeg har i hvert fald købt en brun winged eyeliner, men lige til at starte med, så tror jeg altså lige, at jeg vil snyde lidt, fordi at det ved jeg, at jeg godt kan finde ud af, og det er at lave en winged eyeliner med puder. Jeg har nemlig sådan en her meget skarp, tynd børste, og den er fra Nilens Jord. Det er altid den, jeg plejer at lave mine wings med, fordi at det er meget nemmere at arbejde med, og sådan, jeg vil bare gerne have det her makeup look, det skal blive flot og ikke blive failed. Jeg ved godt, det er en udfordring. Okay, så jeg har lige zoomet lidt ind, og det er altid lidt svært, når man skal filme og koncentrere sig og have hovedet rigtigt. Men i hvert fald, jeg fandt lige en palette, hvor at jeg har sådan en her mørkebrun farve. Den her, den er bare fra NYX. Og det, som hun gør, det er, at hun ligesom bare laver en outer wing, og den er ikke så stor. Det er ligesom bare for lige at lave den der foxy eye look, som hun også siger. Yes, mit øjenlåg. Hvorfor skal det hænge ud over? Det er virkelig irriterende. Det prøver vi også bare at lave på den anden. Det der også er med at lave en puder eyeliner, det er, at det er meget nemmere lige at rette til. For eksempel bare, at jeg gør sådan her med min ene hånd. Det gør lige, at den bliver sådan lidt mere skarp i det. Den her bliver lidt fail. De bliver i hvert fald ikke helt ens, føler jeg. Okay, jeg føler, det er okay. Og det, som hun så også gør, er at lave en lille eyeliner sådan herinde i inderkrogen. Det er faktisk blevet ret populært. Jeg har bare lige lidt søvn. Så det vil jeg simpelthen også lige gøre. Og igen, det laver jeg med det her powder, fordi at det andet har jeg prøvet, og det går galt hver gang. Så nu prøver vi lige igen. Den er ikke særlig markeret, men den er ligesom med til at forlænge ens øje, og igen lave det sådan lidt cat-eye-agtigt. Det kan I sådan fornemme det? Det har forlænget det lidt. Jeg ved ikke, om de er ens, men jeg har i hvert fald prøvet. Det ser lidt sjovt ud, når jeg aldrig sådan har gjort sådan her før. Curl the lashes. And then we're keeping the mascara focused on the outer corner. Hun har altså stadigvæk den her puder siddende, men i mellemtiden så bukker hun lige sine øjenlæber, men fordi jeg har fået lash lift, så behøver jeg ikke rigtig bukke dem. Hun tager i hvert fald bare en mascara, og hun fokuserer virkelig meget på at få lavet sine ydervipper sådan store igen, sådan, så det giver sådan lidt det der foxy cat eye look. Jeg har fundet en sindssygt god mascara, der virkelig giver meget volume, og det er Sephora's egen mascara, der hedder Size Up. Man kan også få den i vandfast, men det er den her ikke. Just for information. Den får hun i hvert fald lagt. Ej, hvor er det pænt at have mascara på, når man har lash. Det er da helt sindssygt. Meget pænt. Jeg ved ikke, om jeg synes, de der indercorner nogen er lidt underlige. But yes, jeg synes, det får mig til at se sådan lidt sjov ud. Ligner lidt en anden person. Så går hun altså ind med en highlighter og ligesom får lagt det på hele øjenlåget op. Så det vil jeg simpelthen gøre. Jeg går ind med min Fenty highlighter, fordi det var den, jeg synes mindede mest om hendes. Der er to forskellige farver. Den ligger vi bare lige over hele øjenlåget, som hun også gjorde. Og får den op her.
Jeg synes, hun laver sådan tingene på en lidt underlig sådan rækkefølge. Sådan, hvorfor ville hun først lægge mascara, og så bagefter noget på øjenlåget? Det forstår jeg ikke. Og hvornår skal det her puder af? Har det ikke siddet der i lang tid nu? Revolution Blade Brow for my eyebrow. Pin them square at the front. Hov, inden hun lagde det der highlight, der laver hun faktisk lige sin øjenbryn. Og det har jeg faktisk glædet mig ret meget til, fordi at, mine de er ikke lige så fyldige som hende, og jeg elsker fyldige øjenbryn. Så det, som jeg lige gør, det er, at jeg lige rærer dem igen. De er blevet lidt hulter til bulter af, at jeg har lagt alt muligt andet og kommet med forskellige børster. Og som I ved, så elsker jeg at lave øjenbryn. Jeg elsker bare øjenbryn. Jeg føler lidt, at jeg er sådan en øjenbrynspige. Hun laver sin øjenbryn med sådan en pin, og jeg var nede i Sephora, og den, som jeg fandt, som var mest pigmenteret, altså hvor det var sådan mest creamy at gøre det her, det er den, jeg fandt fra Too Faced, som hedder Super Fine Brow Detailer. Og jeg har den i farven Espresso, så jeg kommer egentlig bare lige til at definere min øjenbryn, og så kommer jeg til sådan lidt at udfylde dem der, hvor at jeg føler, at de mangler lidt sådan hår-agtigt. Og så vil jeg sådan igen fokusere på den måde, vi har sat øjenbrynen, så vi får dem sådan så meget opad som muligt herude i enden. Nu ligner det også hendes bryn lidt mere. Og hvis I gerne vil have lidt større øjenbryn, så prøv at gøre jeres bundlinje her sådan lidt større. Sådan tag den lidt længere ned. Det er i hvert fald det, som jeg plejer. Nu har jeg i hvert fald prøvet at få lavet mine øjenbryn, og jeg rærer dem lige igennem igen. Det der voks, det hjælper faktisk på sådan at holde dem. Nu har jeg selvfølgelig også fået brow lamination, men ja. Tada! Then we're gonna majorly overline our lips. Nå, så siger hun, at vi virkelig skal overline vores læber, så det har jeg bare tænkt mig. Og den lip liner, som jeg bruger, og som jeg faktisk altid bruger, det er den her fra Huda Beauty. Den hedder Lip Contour 2.0 Sandy Beige. Så jeg har allerede påført noget læbepomade, inden jeg startede den her video. Nu vil jeg bare majorly overline our lips. Nice nude glosses, Palm Beauty sunscreen. Og den lipgloss, som jeg vil bruge, det er Fenty Beauty's Fenty Glow, og det er den, jeg altid bruger. Den er så flot. Meget voldsom læber. Jeg plejer ikke at lave dem så voldsomme, men det kan da også noget. And then we're ready. Time to go get my passport photo. Nu vil jeg altså også gerne fjerne det her puder. Så det får jeg lige gjort. Jeg synes, det er godt nok, det har siddet der i lang tid. Så nu har jeg simpelthen fået lavet det her makeup look. Det ser måske lidt anderledes ud, fordi som sagt er jeg blond og har blå øjne, hvor hun er mørkhåret og brune øjne. Hun har også sit hår sat op, hvor jeg sådan har valgt at have det løst i dag. Men selve makeup looket synes jeg er virkelig, virkelig pænt. Og så synes jeg, at det lige er en tilvænningssag, det der med at lave sådan eyeliner herinde i inderkrogen, fordi det har ikke sådan rigtig gjort mig i. Så jeg synes måske, at jeg ser lidt anderledes ud som person. Det synes jeg måske også, men det er også fordi, at jeg har lagt en makeup på en helt anden måde, end jeg normalt ville gøre, og jeg synes, det var virkelig sjovt at lave den her video. Måske lagde jeg også mærke til, at der ikke kom en video ud i sidste uge, og det er jeg virkelig ked af. Jeg fik faktisk rigtig mange spørgsmål fra jer, sådan, om hvornår den ville komme ud, om der overhovedet ville komme en ny video ud, og I sad sådan og ventede. Og det er jeg seriøst så glad for. Altså tænk, at der er nogen, der sidder og venter på, at jeg uploader en video hver mandag. Sådan, det gør mig bare virkelig, virkelig glad, og sådan, jeg blev bare sådan virkelig bekræftet i, at sådan, I kan virkelig godt lide det, jeg laver, og sådan, det er jo derfor, at jeg laver det. Det er jo på grund af jer. Og selvfølgelig, fordi jeg selv har lyst, men sådan, jeg kunne bare ikke gøre det her uden jer. Og I må virkelig undskylde, at jeg ikke fik lagt en video ud, men jeg var bare et sted, hvor mit humør ikke lige var til at få lavet en video. Ja, nogle gange så går man bare igennem nogle ting her i livet, som jeg ikke lige sådan kan dele med andre, men de her dage for mig, de er i hvert fald ret tunge, så i dag der havde jeg virkelig bare lyst til sådan at sætte mig ned og filme en makeup video og få tankerne lidt væk, og sådan, det synes jeg faktisk også var virkelig, virkelig fedt. Jeg ved, at I rigtig godt kan lide vlogs, hvor der sker meget, og at jeg er meget ude i byen og hygger og bare sådan totalt fjoller rundt, men lige nu der jeg er sådan lidt ked af det de her dage. Jeg troede faktisk ikke, jeg skulle sige det i den her video, men nu føler jeg bare sådan også, at I sådan fortjener ligesom at få en forklaring-agtig. Selvom jeg faktisk ikke siger, hvad det hele handler om. Men jeg prøver i hvert fald bare at komme igennem dagene, og tid heler alle sorg. Er det ikke det, man siger? I hvert fald. Jeg blev i hvert fald virkelig glad for lige at sidde og lave den her makeup video. Og hvis du har set hele vejen hertil, så vil jeg for det første sige tusind tak, fordi du har det. Og så skal du gå ned i kommentarfeltet og skrive makeup. Gå ned i kommentarfeltet og skriv makeup, så ved jeg for det første, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig takke dig ved at give dig en lille heart react. Jeg synes i hvert fald, det var vildt sjovt og sådan udfordrende og spændende at lave den her video. Åh, man får også lidt ondt i ryggen og sådan her. Men hvis I gerne vil have flere af sådan her makeup videoer og sådan nogle lidt, måske lidt gamle YouTube videoer tilbage, så like endelig den her video. Og på næste mandag, der kommer der en video, som jeg tror, at I alle sammen har efterspurgt rigtig lang tid, og jeg glæder mig så meget.
meget til, at den kommer ud. Måske kan nogle af jer sådan lidt fornemme, hvad det kommer til at være. Det kan også godt være, at I slet kan. Men I skal i hvert fald glæde jer til næste mandag her på kanalen. Så tror jeg faktisk ikke, at jeg har andet at sige, end at måske fik lidt inspiration af det her makeup look. Måske synes I, det var lidt sjovt at se, at jeg rekreerede et makeup look, jeg havde set på TikTok. Men i hvert fald, jeg vil bare sige tusind tak, fordi du har set med. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!